prøve at vise, hvilke fantastiske muligheder vi har i vores overbevidsthed. Vi har faktisk muligheder, der gør os identiske med selve evigheden. Vi er jo som levende væsener, mikroindivider i det store kosmos, som her på Martinus hovedsymbol er angivet med de små hvide cirkler rundt i periferien. Men vi er i virkeligheden i kraft af de kræfter, vi ejer i vores overbevidsthed, lige så evige som hele universet. Universet, som dette symbol skal symbolisere, det er jo et stort levende væsen. Det er det samme som Gud eller guddom. Og dette store univers, det er evigt. Det kan man meget let overbevise sig om rent logisk. I det man jo ikke kan forestille sig, at der på noget tidspunkt har været ingenting. For hvis det var tilfældet, hvordan skulle universet, ja, hvordan skulle det mindste støvbrand så overhovedet være blevet til, at absolut ingenting kan man jo ikke lave noget. Lige så lidt som det univers, der findes, kan blive til intet. Nu findes det, altså må det eksistere evigt, og det gør vi, hver en af os, i virkeligheden også sammen med universet. Det er rigtigt, at vores organisme er døde, for den symbol over det levende væsens struktur er vores dødelige organisme jo udtrykt med denne orangefarvede cirkel. Men når organismen bryder sammen, så har vi bagved den, så at sige, seks stråleformige legemer, som er angivet med disse farvede bjælker. Seks stråleformige legemer, som med navn hedder instinkt, tyngde, følelse, intelligens, intuition og hukommelseslegeme. Og disse legemer, de er parat til at overtage bevidstheden, så at sige, sådan, at vi bliver i stand til at opleve livet i helt andre dimensioner, nemlig livets stråleformige verden. Den bevidsthedsform, vi har på det tidspunkt, kalder Martinus for vores natbevidsthed. Og det hænger jo sammen med, at det er den tilværelsesform, vi har om natten, når organismen midlertidigt er udslidt. Men det er den samme form for tilværelse, vi har, når hele organismen bryder sammen, altså når vi dør. I modsætning til den natbevidsthed, der er den bevidsthed, vi har om dagen, altså på basis af fysiske organismer og vores nervesystem, det er vores dagsbevidsthed. Men bagved både vores dagsbevidsthed og bagved vores natbevidstheds legemer, der har vi et højere styrende legeme, nemlig evighedslegeme, og det er det, der er angivet med det midterste felt. Og den legeme, det er yderligere et redskab for det højeste princip i det levende væsen, nemlig jeget, som vi ser angivet ved trekanten for året. Og nu i aften skal jeg altså beskæftige mig med overbevidstheden, og overbevidstheden, det er jeget og evighedslegeme, eller skabeevnen, som det også hedder, under et. For vi nu skal løbe ind i nogle begrebsforvirringer, så vil jeg lige starte med at vise jer, eller disse principper skrevet på en transparent, og den kommer nu. I kan måske se det der fornede. Yderst til venstre står der x1, x2 og x3. x1, det er ens betydende med hjertet. x2 er ens betydende med skabeevnen, der som jeg nævnte også kaldes for evighedslegeme. x3 er ens betydende med natbevidstheden og dagsbevidstheden. Og så vil I se, at der ud for de to ting står underbevidsthed. Og der er noget det, jeg gerne vil understrege, fordi det kan give anledning til misforståelse. Når vi i almindelighed bruger udtrykket underbevidsthed, så tænker vi jo på det ubevidste. Altså det, man i psykologi kalder for det ubevidste. Men det er ikke identisk med det, Martinus kalder for natbevidsthed og dagsbevidsthed. Hvis man skulle prøve på at påpege, hvad det ord, det underbevidsthed eller det ubevidste, som vi bruger i daglig tale, hvad det er inden for Martinus' analyser, så må det nærmest blive
identisk med vores natbevidsthed, eller måske også nogle kræfter i vores overbevidsthed. I modsætning til denne underbevidsthed, der altså er den samlede natbevidsthed og dagbevidsthed, der har vi så overbevidsthed. Der hedder overbevidsthed, fordi det område, om vi så må sige, ligger over bevidstheden. Deri ligger også, at den del af det levende væsen kan ikke gøres til genstand for sansning, kan ikke gøres til genstand for bevidst oplevelse. Det ligger over bevidstheden. Så vil I se, at jeg har lavet en lille stiklet linje mellem overbevidsthed og skabeevnen, og det skal bare indtyde til, at Martinus nogle steder identificerer overbevidsthed med skabeevnen. Men i det store hele definerer Martinus overbevidsthed som den forenede fremtræden af jeg og skabeevnen. Og så vender vi tilbage til symbolet over det levende væsens struktur igen. Og nu skal vi så i gang med overbevidsthed. Og den del, vi først skal beskæftige os lidt med, det er et generelt organ i overbevidstheden, som Martinus kalder for skabende elementet. Skabende elementet, det består af individets talentkerne. Og her på symbolet har vi et udtryk for de seks store grundtalentkerner. Det er en kerne for hver af de seks grundenergier: instinkt, tyngde, følelse, intelligens, intuition og hukommelsesenergi. Disse grundtalentkerner, de repræsenterer en kanal, kan man sige, eller kanaler, evige kanaler, for jeg til at udnytte tilværelsens seks store fundamentale grundkræfter eller grundenergier. Ved hjælp af disse grundkræfter, der er individet i virkeligheden i stand til at variere sin tilværelse og oplevelse, sin skabelse i det uendelige. I forbindelse med brugen af disse grundenergier kan individet opleve alle kontrastmuligheder. Det kan fx opleve alle kontraster i intellektuel funktion. Lige fra uvidenhed, absolut instinktiv uvidenhed i form af brug af instinktenergien, over en intelligensmæssig fremtræden i form af intelligensenergi, og helt frem til det geniale højintellektuelle stadium i form af brug af intuitionsenergi. Det kan også fremtræde med alle grader af følelsesmæssig funktion, lige fra det dybeste had og den kraftigste vrede til den blideste følelse op til den mest uselviske og harmoniske kærlighed i form af intuitionsenergien. Det er jo her, at lægge mærke til, at intuitionsenergien, den repræsenterer det højeste, både med hensyn til det følelsesmæssige aspekt i vores fremtræden og det intellektuelle aspekt i vores fremtræden. Intuitionsenergien, den er et sammensmeltet udtryk, kan man sige, for disse to sider af det levende væsens natur. Og disse grundkræfter, de kan også give individet mulighed for at opleve alle grader af viljestyrke. Den kraftigste udadrettede vilje i form af uhemmet brug af tyngdeenergi. Det er nemlig en udadrettet, i virkeligheden, en eksplosiv energi. Og også i stand til at opleve det modsatte, altså den største grad af passivitet, kan man sige, af hæmmet tilværelse. Det vil nemlig være tilfældet, når tyngdeenergien bliver 100% eller meget mere 100% præget eller bundet af følelsesenergi. Følelsenergien, det er nemlig en sammentrængt energi i virkeligheden i sin kosmiske natur. Det er kun den energi, der er i stand til at binde den udadgående, eksplosive, tyngde energi. Men også andre kontrastmuligheder kan vi
oplevet ved hjælp af disse grundkræfter. Kontrasten mellem indre oplevelse og ydre oplevelse. De indre oplevelser, de er naturligvis baseret på hukommelsesenergien. Og de ydre oplevelser, ja, de er baseret på alle de andre energier. Og der vil jeg endelig til sidst nævne den kontrastmulighed, der ligger i mellem at være eller repræsentere en maskulin form for oplevelse og tilværelse og en feminin form for tilværelse. Den er også baseret på et vis variationsforhold af disse grundenergier. Se, på basis af disse grundenergier, at der er en individ, der er i stand til at opleve alle mulige og tænkelige former for kontraster. Kontraster, der er i overensstemmelse med det uendelige variationer af kontraster, der findes i universet. Og derved møder vi så det første af de store kosmiske grundprincipper, nemlig kontrastprincippet. Og det er min mening her i aften gradvist, at vi vil skrive en række af disse fundamentale principper op her, og det var altså det første kontrastprincippet, som vi skal skrive op. Kontrastprincippet, det er dels et udtryk for den omstændighed, at universet er fyldt med kontraster og modsætninger. Men det er også et udtryk for dette, at man kan kun opleve en tilstand, hvis man har oplevet den modsatte. Man kan kun opleve lys, hvis man har oplevet mørke. Man kan kun opleve intellektualitet, hvis man har oplevet uvidenhed. Derfor er alle disse kontraster nødvendige. Jeg kom ellers fra talentkernerne og nævnte disse seks grundtalentkerner. Men der findes mange flere talentkerner i det levende væsen. Og det skal jeg give et indtryk af ved den næste transparent, som kommer på nu. Det er en tegning, jeg har lavet som gengivelse af et diagram i Per Bruus Jensens kursus. Jeg har godt tilføjet lidt på tegningen. Her ser vi igen X2, altså skabeevnen eller evighedslevnet, og så ser vi de seks grundtalentkerner. Men nu vil vi se, at der udenomkring dem er tegnet små kraftcentre. Og disse kraftcentre, de skal være udtryk for alle de timelige talentkerner, som individet kan skabe. Disse talentkerner, det er talentkerner, som det levende væsen kan opbygge i overensstemmelse med principperne A, B og C-stadiet. Og der findes talentkerner i vores overbevidsthed for alle de egenskaber og færdigheder, vi har. Disse talentkerner er de højeste styrende enheder, som administrerer de grundenergier, som skal bruges for at de pågældende færdigheder og egenskaber kan fungere. Det kan dreje sig om færdigheder som at læse, skrive, regne, cykle, køre bil, danse, akrobatik, tryllekunst osv. Ja, der er jo ikke grænser for, ved vi, hvilke evner mennesker kan udfolde. Og samtidig så kan man virkelig falde i beundring over, så højt et menneske kan udvikle sin færdighed på forskellige områder. De har måske, som jeg, nyt forevisningen af Tianjin-gruppen, den kinesiske gruppes cirkusforestillinger, som vi har set her omkring juletid og nytår. Og se, hvor fantastisk disse kinesere har udviklet deres evner på forskellige områder. Målmændighed til tryllekunst, akrobatik osv. Ligegyldigt hvilke evner de drejer sig om, så er de funderet i styrende elementer i overbevidstheden. Det kan også dreje sig om viden om samfundsforhold,
om menneskehedens historie, om naturen og psykologisk viden, eller måske om kosmisk viden, som vi nu for øjeblikket er ved at prøve at sætte os ind i. Også viden er koncentreret i talentkerner, i overbevidsthed. Eller de kan være styrende enheder bag ved organer, bag vores lunger, hjerte, nyrer, mave osv. Alle vores organer, det er i virkeligheden tredje stadium i en evneudvikling, som har taget millioner og atter af millioner år. Moderne psykologer har lavet mange teorier om indlæring. Men det er gennemgående træk i alle disse teorier, at for at lære noget, så må et menneske være motiveret, og det må være villigt til at øve sig. Motivation og øvelse, det er det gennemgående træk i alle indlæringsteorier. Og når vi nu ser her på Martinus analyser over, hvordan et menneske er i stand til at få en ny færdighed, et nyt talent, ja, så viser det sig netop også, at det bygger på motivation, og det bygger på øvelse. Det første stadium i en ny evnes tilblivelse, det er faktisk motivationsstadiet. Det vil sige, at man skal have lyst til at få en ny evne eller en ny egenskab. Og vi ved jo også godt fra det daglige, at det er lysten, der driver værket. Hvis man ikke selv vil, så nytter det ikke noget, så er man ikke, så kan man sige, at det næste ikke rive en til for alvor at lære noget nyt. Man skal selv ville det. Det første stadium er stadiet til den udvikling. Det er derfor motivationsstadiet. Det er ønskestadiet, siger Martinus. Men hvis ikke man driver det videre, ja, så bliver det ikke til noget. Man skal være villig til at øve sig, og derved går man ind i det næste stadie, nemlig B-stadiet, hvor man må gentage handlingerne igen og igen for at opnå den færdighed, man ønsker. Og enhver gentagelse mærker i virkeligheden de ting, de redskaber, som gentagelsen berører. Tag som eksempel en vogn, der kører hen over en mark. Første gang efterlader den et svagt hjulspor. Kører den mange gange over marken i det samme hjulspor, så danner der sig efterhånden en helt vej. Med andre ord, der skabes et spor, der skabes en bane. Et værktøj, man bruger mange gange, det falder til sidst let i hånden. En bog, som man er vant til at slå op bestemte steder, ja, den kan til sidst næsten åbne sig af sig selv. Sådan er det også med vores hjernesubstans. Og med talentkernesubstansen i vores overbevidsthed. Hver gang vi gentager noget, så løber de samme impulser igennem vores nervesystem, igennem vores hjerne, igennem overbevidsthed for at komme til hjertet. Oplevelsen, den indtræder jo først i det øjeblik, at impulserne kommer til hjertet og møder stillheden i form af hjertet. Når disse impulser passerer talentkernemateriale, så skaber de baninger, så skaber de mærker i den materiale, og gradvist opstår der et mønster, som er i stand til at styre de kræfter og energier, der netop skal bruges for at kontrollere den pågældende færdighed. Nu kunne disse små talentkerner her, ja, lad mig for det første sige, at I må endelig ikke forstå tingene så firkantet, som de er tegnet på et diagram. Det hele skal forstås i overføres forstand. Og blandt andet kunne dette symbol jo godt give indtryk af, at de små talentkerner her er tilknyttet til hver sin grundtalentkerne. Det er ikke tilfældet. Hver eneste talentkerne henter i virkeligheden energi fra alle grundenergierne, som de samler i forskellige kombinationer, alt efter som hvad er nødvendigt til brug for den øjeblikkelige færdighed. For lidt siden nævnte jeg, at en af kontrastmulighederne, som individet kunne skabe på basis af kræfterne sin overbevidsthed, var det, der kunne fremtræde som et maskulint væsen eller et feminint væsen, eller som et topolet væsen,
Altså et afbalanceret fremtræden imellem det maskuline og det feminine princip. Det, der vi har tale om, det er i virkeligheden individets sympatiske anlæg. Det er dets talent for at sympatisere eller det modsatte, ikke at have sympati, men at have antipati for andre levende væsener. Det er i virkeligheden det, det anlæg, det drejer sig om. Og det siger sig selv, at anlægget for at have kontakt med andre levende væsener, det må være hovedelementet eller hovedorganet i det levende væsen. Det er derfor også angivet her på symbolet. Det er den talentkerne, man kan se tegnet ovenover, hvor F'et står for den feminine pol i det levende væsen, og M'et står for den maskuline pol. Den maskuline og den feminine pol hører til det evige udstyr, om jeg så må sige, af vores overbevidsthed. Den talentkerne, den kalder Martinus for den evige livskerne, og denne evige livskerne, eller moderkerne, kalder Martinus den også, den er absolut evig på samme måde, som de seks grundtalentkerner er den evige. Men nu vil jeg så vende tilbage til disse timelige talentkerner, som vi kan skabe via A, B og C-stadiet. Men før jeg går videre, så vil jeg lige bringe et citat fra Martinus om, hvorledes en sådan talentkerne den bliver til. Martinus skriver: den fortsatte rækkefølge i udøvelsen af den samme manifestation udvikler efterhånden et selvstændigt center eller organ i hjernen og nerveregionen. Det er dette organ, der bliver til talentkerne og rodfester sig i væsenets skæbneelement i overbevidsthed. Når dette organ eller denne talentkerne er tilstrækkeligt udviklet, overtager den selv føringen af den pågældende manifestation, således at væsenet i kraft heraf kan lade sine tanker frie og uafhængige af denne manifestation og kan tænke på andre ting. Den citat er fra 6. bind af livsbogstykke 1988, og det vil jeg lige notere her. I lader sig at mærke til, at Martinus i dette citat nævnte skæbneelementet. Og skæbneelementet, det er altså hovedorganet i overbevidsthed. Det omfatter dels disse grundtalentkerner, dels disse timelige talentkerner, men også den evige moderkerne, talentet for vores sympatiske handling. Og det var som sagt dette sidste hovedtalent, der er grundlaget for, om vi fremtræder med det ene eller det andet køn, som maskulin væsen eller feminin væsen. Det er et grundlag for selve polprincippet. Og polprincippet, det er det andet af de store principper, som vi skal gå igennem i aften, og det vil jeg skrive op her nedenover. På en måde kan vi sige, at vi i kraft af vores overbevidsthed har vores egen private datamat. Og som det er tegnet der, kan man næsten også ligne sådan en datamat. I kraft af de talenter, vi har udviklet, der kan vi faktisk trykke på knapper og få de forskellige af vores udviklede evner til at udfolde sig. Men det er nok af betydning, at vi ligesom hele tiden har tjekket på, hvad det er for en knap, vi har trykket på. At det ikke går også, ligesom det gik med professoren, der skulle ovenpå for at skifte slips, fordi han skulle til middag, og da hans kone ikke kunne stå, hvor han blev af, så gik hun op for at kigge efter ham, og fandt ham liggende sødt snoren i sin seng. Jo,
For da han begyndte at løsne knappen til kravtøjet for at få stift på, så kom han til at trykke på en forkert knap i sin lille datamat, og det udløste en helt vanehandling, der endte med, at han fik alt tørret af. Altså, kom i sig. Nu er det selvfølgelig en morsomhed. Men må ikke alle sammen udmærket tænker og kender den situation, at man har tænkt, at man skulle i gang med noget, man har trykket på en knap, og pludselig opdager, at man faktisk er i gang med at lave noget andet, end det man egentlig havde tænkt sig, at man skulle i gang med. Nu har vi ikke bare positive talenter i vores overbevidsthed, men vi har også negative talenter. Alle de dårlige vaner, som vi har udviklet, ja, det er jo også talenter, og dem kan vi jo have store problemer med, men det skal vi komme på i gang. Nu skal vi derimod tale om nogle af de talenter, som vi har skabt over meget lange perioder. Martinus fortæller, at de mest grundlæggende af vores evner, dem har vi skabt gennem årtusinder, ja, vi kan roligt sige, gennem år millioner. Og de er kommet frem til C-stadiet, altså det tredje stadium, hvor de virker absolut automatisk. Alle de erfaringer, vi har gjort gennem millioner år, der, som Martinus siger, har virket bedst i livets alfa hør, og derfor blevet gentaget og gentaget. Ja, de er til sidst blevet talenter på C-stadiet og er i stand til at virke fuldstændig automatisk, uden at vi behøver at blande vores bevidste vilje ind i deres funktion. Vi skal lige have billederne og slukker for hurtigt projekter. Tag for eksempel bare den ganske almindelige evne til at gå. At kunne bevæge sig, det er jo ikke noget, vi tænker på, er besværligt. Det er noget, vi alle sammen kan, hvis vi er rask og sunde. Ikke desto mindre, så er den i tvivl som en evne, som vi har skabt over tusinder af liv. Det er en evne, som vi efterhånden har udkrystalliseret i et selvstændigt lille center i vores hjerne. Ja, ikke et lille center, faktisk et stort center, et hovedcenter, nemlig lille hjerne. Den er jo et styringsorgan for selve evnen til at kunne koordinere bevægelser. Og selve lillehjernen, den er et underordnet organ, kan man sige, for et tilsvarende organ i vores overbevidsthed. Hvis man har kendt mennesker, der er syge med hensyn til koordinationsevne, altså spastikere, så kan man få en udmærket fornemmelse af, hvor vanskeligt det i virkeligheden er at kunne bevæge sig koordineret, at kunne bevæge sig omkring på to ben, sådan som vi kan, og holde balancen, bevæge sig ud af en trafik, for eksempel imellem mennesker. Det er en meget fint udviklet evne i derfra. Vi kan også tage et andet eksempel, det der tale. Det er også noget, vi tager som selvfølge. Men det er kun en selvfølge, fordi det er en automatfunktion. Og det er kun en automatfunktion, fordi vi har udviklet den over måske 100 liv. Og efterhånden skabt både et automatisk virkende center i vores overbevidsthed og et center i venstre tindingelap i vores fysiske hjerne. Vi kan også nævne en evne, som det der kunne læse. Den er formodentlig endnu yngre. Den er sikkert kun skabt i løbet af en snes liv. Og vi kan møde mennesker, som er umådeligt svært ved at lære at læse. Mennesker, der er såkaldte læseretarderende eller ordblinde. Og det er muligt, at der der taler mennesker, som måske for første gang i dette liv bliver sat på skolebænken for at lære at læse og skrive. Eller måske bare har lært de ganske enkelte inkarnationer tidligere. Nu må vi ikke opfatte det sådan, at ordblinde mennesker, alle har været analfabeter i tidligere inkarnationer.
Der kan også tænkes andre årsager. For eksempel dette, at man har levet på den anden side af jorden, hvor man havde et helt andet sprog og et helt andet skriftsystem, eller måske et helt andet sted i universet. Men det er altså også muligt, at det faktisk er første gang i denne inkarnation, at man lærer at læse og skrive. Jeg har haft elever, som jeg har undervist i årevis, og hvor det ikke lykkedes at drive det videre end til at læse vedkommens eget navn og skrive sit eget navn og nogle få andre små navn. Men vi kunne jo gå videre i serien af automatfunktioner inden for vores organisme og tage alle de organer, vi har, vores lunger, som vi ser her, vores hjerte eller vores nyere og mave, har jo alle sammen på fantastisk måde fungerer fuldstændig automatisk. Og alle disse organer er som sagt skabt over millioner år, langt nede i fortidige jordperioder, i fortidige spiralkredsløb, at disse organer i virkeligheden skabt. Og nu har vi dem altså her, i vores nuværende fysiske organisme. Og her er de en refleks, eller man kunne sige et genskær af vores skæbne element. Faktisk så yder organerne i vores organisme en meget fin anskuelsesundervisning, kan man sige, i hvorledes vores overbevidsthed den er indrettet. Vores overbevidsthed, den er jo, som jeg nævnte før, usynlig. Den kan vi ikke se. Men vi er jo meget interesseret i, hvordan den er indrettet og hvordan den virker. Men så er det meget heldigt, at vi har den fysiske organisme, for den kan et langt stykke hen ad vejen give os et strålende billede på, hvordan overbevidstheden kan virke. Vi må bare huske på, at det er kun et billede, og alle billeder er halvdøde. Jo, for det første viser disse organer i organismen jo, at de fungerer automatisk. Vi kan jo ikke med vores vilje øve indflydelse på vores hjerte, eller vores lunger, eller vores nyrer, eller vores lever, hvordan de skal virke. Det kan man normalt ikke. De virker fuldstændig automatisk, altså på samme måde som talentkærlerne i vores overbevidsthed. Det er også sådan, at vi normalt ikke kan sanse organerne i vores læme. Jeg kan jo ikke se min mave, altså den indvendige mave, eller lungerne, eller hjerte, eller nyrerne. Den kan jeg ikke se. De er jo i virkeligheden til daglig fuldstændig lige så skjulte, som organerne i overbevidsthed er skjult. Men så kan man sige, at ja, gennem operation, der kunne man jo nok, måske hvis man var bevidst over operationen med lokalbedøvelse, så kunne man måske nok se sin indre organ. Ja, det er rigtigt. Og det er halter billedet naturligvis. Men det er også kun et billede. Når vi kan sige, normalt, der er vi faktisk ikke i stand til at se de utallige organer, der lydløst, automatisk arbejder for os i vores organismes indre. Det er også meget karakteristisk, at organismen ikke kan opleve sig selv. Selvom vi har nogle strålende sanser, vi har høresans, synsans, følesans, så kan vi jo ikke høre på egne ører. Vi kan heller ikke se vores egne øjne. Øjet, som vi ser et billede af her, det er indrettet på at se omverdenen. Det kan affotografere omverdenen, altså det, der er uden for øjet. Men vi kan ikke se sig selv. Jeg kan ikke se mine egne øjne. Lige så lidt som en lygte kan lyse på sig selv. Nå ja, vil man så sige, men vi kan bare kigge i et spejl, så kan man se øjnene. Ja, det er rigtigt. Og det var en god indvending. For det giver nemlig også et nemmere anskuelsesmateriale til at forstå, hvordan vi også er i stand til at indirekte vej at opleve vores ellers skjulte overbevidste. Den kan vi nemlig også sanse indirekte. Og det sker, siger Martinus, ved hjælp af intuitionsenergien. Intuitionsenergien, det er den højeste strålingsenergi, der findes. Altså en strålingsenergi, ligesom lysenergien ved hjælp af hvilken vi jo kan se med vores fysiske øjne. Men intuitionsenergien er altså den højeste strålingsenergi. Og den er netop i stand til at
så reagerer med de højeste elementer i vores forbevidsthed, og reflekterer os fra disse elementer, ligesom lyset reflekterer fra de forskellige ting. Og i det intuitionsenergien bliver kastet tilbage fra disse højeste realiteter i vores forbevidsthed, så bliver intuitionsenergien fanget eller absorberet af vores intuitive evnes nethinde, kan man sige. Sådan at vi kan få et spejlbillede, et indirekte billede af vores overbevidsthedsfunktion. Og det finder altså sted på basis af intuitionsenergi. På den måde er vores øje altså i virkeligheden også et udmærket billede på vores sanseevnes mulighed, altså den intuitive mulighed for at sanse vores overbevidsthed. Man kan også sige det her på en anden måde. Skæbneelementet eller vores overbevidsthed er forud for alt, hvad der bliver skabt. Både vores organer og vores forestillinger. Men også forud for vores sanser. Men det, der kommer efter, det kan ikke opleve det, der kommer forud. Det kan ikke opleve forudsætningerne for sig selv. Vores sanser, vores organisme, kan ikke opleve forudsætningerne for dens egen tilblivelse. Derfor kan vi aldrig direkte opleve vores højeste natur. Vores højeste natur, den er med et begreb fra filosofihistorien transcendent. Allerede den store tyske filosof Kant var inde på netop den fænomen, at den højeste del af menneskets egen natur, den kan man ikke direkte opleve, men den må vi antage eksisterer som et transcendent element, noget der kommer forud, noget der eksisterer forud for det synlige og det sansebare. Jeg har her endnu et citat fra Martinus om overbevidsthed. Det lyder sådan her. Alt er her kun fremtrædende som automatfunktioner, helt gemte i koncentreret tilstand i form af talentkerner. Men da disse talentkerner således i virkeligheden rummer hele den usynlige kraft, af hvilken det synlige ved det levende væsen kan skabes, fungerer og udfolder sig, og dermed er det samme væsens dybeste kerne, rod eller bevidsthedskraft, har vi netop kaldt dette område eller denne side ved væsenet for overbevidsthed. Og det er endte fra 3. bind, stykke 944, når man lige nu tænker det. Og her siger Martinus altså netop, at overbevidstheden ligger over bevidstheden, altså ikke rummeligt, der er ikke noget, der er op og ned i disse ting. Men i kosmisk forstand, der ligger overbevidstheden altså over bevidstheden, og deri ligger altså, at den ikke kan blive en del af bevidstheden, altså ikke kan blive til bevidst oplevelse. Loven for talentkernernes udvikling drejede sig altså om tre stadier. A-stadiet, som var ønskestadiet, B-stadiet, som var øvelsestadiet, og endelig C-stadiet, som var det fuldkomne stadium, hvor den kan fungere som en automatisk styring, som man ikke længere har nogen bevidst oplevelse af, men som man kun øver indflydelse på, simpelthen ved at sætte processen i gang. Og her er vi kommet til yderligere et af de store principper for vores struktur, nemlig talentkerneprincippet. Talentkerneprincippet er det princippet for talentkernernes udvikling. Årsagen til en talents udvikling
ønsket. Men så må man spørge, er der nogen regler for, hvorledes de levende væsener ønsker? Og hertil kan jeg sige, ja, det er der i en højde grad. Her kommer der et nyt, meget, meget vigtigt princip til syne, nemlig sult- og mættelsesprincippet. Selve begrebet og selve navnet sult og mættelse, kærmer kammer tingeste hentet fra ernærende, hvor det normalt er sådan, at man spiser, indtil man er mæt, så holder man op, indtil man igen bliver sulten. Jeg ved godt, at der er nogen, der spiser indtil det går rundt, men i princippet er det samme. Og dette princip, sult- og mættelsesprincippet, det gør sig jo gældende overalt. Ikke bare inden for læringen, men også inden for alle andre områder. For eksempel med hensyn til arbejde og hvile. Man arbejder, så længe man har kræfter, og når man bliver træt, så hviler man sig. Har man hvilt sig tilpas længe, ja, så får man lyst til at arbejde igen, og så videre. Og det samme princip viser sig jo inden for vores interesser, vores hobbies og så videre. Man læser en bog, så længe den kan holde interessen fanget, så lægger man den til side, tager den måske op næste dag eller næste dag igen, og så videre. En hver interesse dyrker man kun så længe, indtil man ligesom har udvidet det, og er med af det. Nu er der forskel på interesser. Nogen kan ligesom være kortsigtet, andre kan have mange og rige udviklingsmuligheder i sig, så kan man stadigvæk kan blive ved med at finde nye og rige muligheder. Og så kan interessen naturligvis vare længe, hele livet måske. Ja, måske kan det genoptages i nye informationer og fortsætte gennem mange liv. Men ligegyldigt hvilken interesse det drejer sig om, siger Tinus, så vil man før eller siden blive træt af den. Så vil det gå fuldstændig som hvis man fik sin livret hver dag. Morgen, middag og aften, så vil der ikke gå mange uger, ja, jeg kan nok sige mange dage, før den livret kom til at hænge i ud af halsen. Det er et meget, meget vigtigt princip, vi møder her, der er sult- og mættelsesprincippet, og det vil jeg med til at opsætte det flere i denne rækkefølge. Mættelsesprincippet, det passer i virkeligheden fuldstændig harmonisk sammen med kontrastprincippet. Kontrastprincippet, det sagde jo for det første, at der findes alle mulige kontraster i universet, men desuden, at man kan ikke opleve en tilstand, uden at have oplevet den modsatte tilstand. Og nu siger supermættelsesprincippet altså, at mennesket eller det hele væsen aldrig vil stille sig tilfreds med kun at opleve én tilstand i al evighed. Jamen, når det er tilfældet, så er det da godt, at der findes alle mulige kontraster i tilværelsen. Og så er det godt, at det er sådan, at man, altså, det passer fuldstændig sammen med det, at man kun kan opleve én tilstand, når man har oplevet den modsatte tilstand. Selv hvis det var sådan, at man faktisk ønskede at blive i en og samme tilstand hele tiden, altid, i al evighed, det kunne simpelthen ikke lade sig gøre på basis af kontrastprincippet, hvis man ønskede det. Men det gør man heller ikke. Man vil altid på et tidspunkt få lyst til variation, og derfor er det jo også, at vi kender ordsproget forandring fulde. På basis af de principper, der nu allerede er nævnt, der følger der yderligere helt naturlige princip, som jeg vist allerede har nævnt, det kan man næsten ikke komme ud af, nemlig kredsløbsprincippet. I det kredsløbsprincip jo viser sig, i alle disse daglige kredsløb, små kredsløb, inden for ens interessesfære, hvor man tager tingene op, lægger dem til side igen, senere tager dem op, lægger dem til side osv., og vender tilbage til dem igen og igen. Kredsløbsprincippet, der kommer ind i vores dagskredsløb og natkredsløb, og reinkarnationskredsløbet, som vi tidligere har været inde på,
Og endelig det helt store kredsstykke, altså spiralkredsstykke, hvor de store fundamentale kontraster bliver udnyttet. Kredsløbsprincippet må vi også have med. I kraft af disse principper kan man faktisk godt sige, at det levende væsen er en evighedsmaskine. Fordi vi har så store muligheder, fordi der er alle disse kontraster, fordi vores sult og mættelse, om vi så må sige, evigt vil variere og udnytte alle disse modsætninger. Det er også derfor, Martinus skriver et sted, det evige liv består i en evig fortsat gentagelse af at fødes og dø, i at huske og glemme, i at undre og mættes. Piet Hein har også udtrykt det samme princip i et af sine bruk. Nu må I altså forestille jer, at vi befinder os i slutningen af en meget varm sommer, og så gælder disse ord. Varmen som sløbende slæber sig hen, vi længtes i os i vores væsen. De har i virkeligheden alle sammen rodet i ét fundamentalt ønske, eller ét fundamentalt begær, nemlig urbegær. Og nu tror jeg, at vi skal tilbage til symbolet over den ene væsens struktur. Alle begær er udløbere af et fundamentalt urbegær, siger Martinus. Og urbegær, ja, det er for det første ubevidst, fordi det er en del af overbevidsthed. Og for det andet, så er det ikke begær efter at opleve specielle ting. Det er ikke begær efter at opleve det eller det eller det. Men det er simpelthen begæret efter livets opgivelse. Martinus skriver og udbegærer. Det første udløsende moment for opnivelse eller skabelse er således urbegæret. Dette begær udgør, som før nævnt, en evig begær til liv og opnivelse. Det er det fundamentale bindeled mellem jeget og manifestationerne, altså handlingerne. Det fortoner sig ind i noget nummer et. Det er jeget. Og udgør det første, der herfra kan udtrykkes som noget nummer to. Det skal vi lave en overbevidsthed. Og åbenbarer videre sin kraft, som det bærer det element igennem alle detaljer i noget nummer tre. Det er alle bevidsthedstendensers eller tankeklimaers, og dermed selve livets måde. Og det citat, det er fra 2. bind, stykke 556. Jeg har et andet citat om urbegæret også, hvor Martinus udtrykker det, synes jeg, på en meget poetisk måde. Nu skal I høre. Her i området mellem X1 og X3, i domænet på X2, har vi altså selve livskildens udspring. Her møder vi den allerførste svage antydning af bevægelse, der ligesom en eneste lille svag pludrende kilde vælger frem af jordens skød, bliver til en lille bæk, og derefter senere forenes med andre bække, og derefter til sidst lille et med bevidsthedens store ocean eller X3. Og det citat er 3. bind 786. Urbegær er altså et fundamentalt begær efter at opleve livet i hele sin store skala. Men når det er begær, så må der være nogen, der begærer. Hvem er det? Ja, der er kun én faktor til
tilbage med lille venstre tur, som ligger op, som ligger omtalt, og det er hjertet. Og med hjertet er vi kommet til den højeste instans i vores struktur. Her er vi kommet til det noget, som er udgangspunktet for et hvert ønske, for et hvert skabelse. Hjertet er i virkeligheden, siger Martinus, selve skaberen. I modsætning til alle disse talenter, vi har talt om, og i modsætning til hele den skabte verden af vers 3, som jo alt sammen er noget, der er blevet til, altså noget, der er skabt, så er jeg ensbetydende med selve skaberen. Og dermed er det sådan set sagt, at jeg i sig selv er uskabt. Jeg er aldrig blevet til, siger Martinus. Jeg er noget af en realitet, som er evigt eksisterende. Den er tidløs, og den er også uendelig, siger Martinus. Altså uendelig. Den har ingen begrænsning. I og med, at den er uskabt, der siger det så til os selv, at den ikke repræsenterer nogen bevægelser. Der er ingen bevægelser i jeg. Hvis der var en bevægelse i jeg, så vil bevægelsen jo medføre forandringer. Men hvis der er forandringer, så vil det også en eller anden form for skabelse, noget bliver forandret fra en ting til en anden ting. Men da jeg er uskabt, så sker der ingen forandring. Og så kan der heller ikke være nogen bevægelser. Altså er jeg ubetinget stilhed, ubevægelig stilhed. Jeg er altså tidløst, uendeligt og bevægelsesløst. Men I vil lægge mærke til, at det er sådan, disse tre bestemmelser, det er sådan set negationer. Det vil sige, det er tre negative definitioner, der alle tre siger, at jeg ikke er. Jeg er ikke tid. Jeg er ikke bevægelse. Jeg er ikke noget rummet. Hvis man skal prøve på at give en positiv bestemmelse eller definition på jeg, så må man gøre, som Martinus gør, sige, jeg, det er blot noget, som er. Andet kan man virkelig ikke sige om jeg. Til trods for, at det er den højeste realitet, der findes, så kan man ikke sige andet om det, end det er noget, som er. En hver anden bestemmelse, en hver anden definition, ville være at gøre jeg til noget andet, ville være at mindske jegets høje natur. Martinus siger også, at jeg er et guddommeligt noget. Og det skyldes, at den noget jo faktisk er hævet over al individualitet. Der findes ikke to ting af den slags. Der findes ikke to ting, der er uendelige, evige og uden bevægelse. Hvis der var to ting, hvordan skulle de så være skældende fra hinanden? Der er ingen kontraster. De vil være absolut identiske. Men så kan man jo ikke sige, at der er to eller kun er en. Der er kun ét element af denne natur, og det er altså universelt. Og det vil sige, at jeget i virkeligheden er det samme som guddommens jeg. Og dermed er andre egenskaber, jeg ikke bare mit jeg, ikke bare jeres jeg, men alt jeg. Og dermed har vi altså grundlaget for det dybeste fællesskab, man kan forestille sig i hele universet. I bund og grund, der er vi alle sammen ét, og der er vi alle sammen ét med det guddommelige. Så forstår man bedre, hvordan Jesus kunne sige, jeg og Faderen, vi er ét. Og denne guddommelige realitet, denne noget, som er, det er samtidig den egentlige virkelighed. Det er den egentlige substans. Der er det uendelige ved det, at ligegyldigt hvilke ord jeg bruger, og så er det ikke rigtigt. Så er det ikke godt. For alle ordene, de leder tankerne hen på noget, der er skabt. Også når jeg siger substans, eller element, eller hvad jeg vil sige. Og der er ingen af disse ting, der er rigtige. Ikke desto mindre, så er den noget, den højeste realitet, der findes, den eneste virkelige realitet, der findes. Men hvis dette guddommelige noget kun eksisterede i sin egen majestætiske opholdelighed, så var det desværre i den situation, at så kunne det ikke opleve livet.
Fordi der rummer jo ikke nogen kontraster. For at opleve livet, er skaberen nødt til at skabe modsætningen til sig selv. Det er nødt til at skabe noget, der kan fremtræde som noget andet end sig selv. Hvorved det indirekte kan komme på sporet af sin egen eksistens, kan få en anelse om sin egen natur. Og kun ved at opleve alle de kontraster, som det skaber i tidens og rums verden, ja, kun derved kan dette jeg altså opleve livet. Jegets højeste opgave, det er med andre ord at skabe noget andet end sig selv. Men da det selv er den eneste virkelighed, så siger det jo deraf sig selv, at så er det, som jeg skaber, noget uvirkeligt. Det er en uvirkelig ting, jeg skaber. Alt det, vi skaber i universet, alt det, vi sanser oplever, det er uvirkelige ting i forhold til selv en jeg natur. Det er faktisk bedrag. Det er illusioner, siger Martinus. Men det er illusioner, der er nødvendige. De er nødvendige for livets oplevelse. Hvordan kan det være illusioner? Jo, alt det vi oplever, det er illusioner, fordi det ser ud til at være noget andet, end det faktisk er. Alle de ting vi ser, de ser ud som om, de har en bestemt størrelse. De ser ud som om, de har en bestemt alder. De ser ud som om, de har en bestemt form for hastighed. Men det er i virkeligheden forkert. Det er det, der er illusioner. I virkeligheden, så er der ikke forskel på størrelser. Der er heller ikke forskel på alvor. Der er heller ikke forskel på bevægelser. Forskellige steder i livets bog viser Martinus gennem meget logiske analyser, at alle størrelser i virkeligheden er lige med den samme størrelse. Og den samme størrelse, det er uendeligheden. Uendeligheden, det er jegets analyse. Dermed er vi tilbage til den egentlige virkelighed. Han viser ligeledes, at alle bevægelser til syvende og sidst ophæver den anden. Det kan vi sådan set let forestille os. Det kan jeg let forklare. Tænk jer, at vi har en bil, der kører den anden vej, vi ophæver, at vi kører fra venstre mod højre. Men samtidig så ved vi måske, at jorden den bevæger sig med endnu større fart end modsatte vej. Samtidig så bevæger solsystemet sig måske i en tredje retning, Mælkevejen i en fjerde retning, og da der ikke er ende på systemerne ude efter, og de har alle mulige retninger, så bliver der en uendelighed af forskellige bevægelser og retninger, jamen de oplever den anden, alle til syvende og sidst. Til syvende og sidst, så er der ikke en ting, der rører sig ud af stedet. Men husk dog, at det ser ud som om tingene bevæger sig, for ellers kunne vi som sagt ikke opleve tilværelsen. Lad mig prøve at vise dette med princip med hensyn til størrelser, og det vil jeg gøre ved hjælp af den næste transparent. Vi befinder os jo i en udviklingsstige, der er så at sige går fra mindre til mod større til. Jeg har tegnet mennesket der i midten. Vi befinder os i mellemkosmos. Vi ved, at vi under os har vores organer, der er mindre end os. Der igen består af cellerne, vi ser længere nede. Og dem kan vi jo ikke engang se, så små er de. De består igen af atomer, som vi heller ikke kan se. Og de består af endnu mindre ting, der fortaber sig i en helt usynlig verden. Og i virkeligheden af den verden, vi kommer fra, det er vores evige historie, som der taber sig millioner af millioner år ned i fortiden. Og samtidig ser vi, at vi over os har en klode, der er meget større end os. Og vi har himmellegemer, sole, der endnu er meget, meget større. Se, det er jo en større skala, vi der står overfor. Den livets vej, som vi befinder os på fra mikrokosmos og mellemkosmos til makrokosmos. Den livets vej, det er en større skala, der ser ud som om den går fra det mindre til det større. Men det er en illusion. Alle størrelser er lige den samme størrelse. Prøv at forestille jer, at vi stod på en vej, en ganske almindelig vej, og kiggede ud af den.
Men så vil vi jo også se, at vejsiderne, de løb sammen ude i horisonten. Men der ved vi jo godt, at det er en illusion. Vi ved godt, vi ser til veje, ja, lige og har sammen på det, at der er samme afstand hele vejen, og det er kun af perspektiviske grunde, at det ser ud som om, at vejsiderne mødes. Og når vi ser, står og ser ud over en by for eksempel, eller et tilfældigt sted, og ser forskellige huse og bygninger, så er alle linjerne, vi ser, jo forkerte. Linjerne, de går henholdsvis ned, og de går op, og de går til højre, og de går til venstre osv., uden at det er i overensstemmelse med den faktiske virkelighed. Vi ser altid tingene i et perspektivprincip. Og her møder vi altså i vores praktiske daglige virkelighed det samme illusionsprincip, som gør sig gældende på det kosmiske plan. Og derfor kalder Martinus det også et perspektivprincip. Altså det princip, hvorved jeget skaber alle mulige kontraster i oplevelsernes verden, kontraster i tid, kontraster i størrelse, kontraster i bevægelser, hvorved livets oplevelse bliver mulig. Og denne perspektivprincip, der er så væsentligt, det må vi også lige have noget til. Martinus skriver, perspektivprincippet udgør således selve løsningen på livets gåde. Det vil jo sige, at forstår man virkelig dette perspektivprincip, så er man nået langt med retning af at løse tilværelsens dybeste problemer. Perspektivprincippet er ikke et skabt princip. Det er ikke et princip, som skaber hånden og skabt på et andet tidspunkt. Det er, siger Martinus, en evig automat funktion i vores overbevidsthed. Af perspektivprincippet følger det sidste princip, jeg vil nævne i dag, men som jeg ikke rigtig har plads til at skrive op, nemlig livsenhedsprincippet. Dette er levende væsener eksisterer inde i levende væsener. Det er jo kun derved, at vi har forskellige størrelser, at det er muligt for nogle væsener at eksistere i andre væsener, altså organerne eksisterer i os, cellerne inde i organerne, og så videre. I skabt i kraft af, at jeg således kan skabe alle disse illusioner, der kan det altså lave den livets kolorit, som er en tilfredsstillelse af urbegninger. Men som jeg nævnte før, så giver det også jeg mulighed for at opleve sin egen natur. Og det er jo det, vi er på sporet af for øjeblikket. I kraft af, at vi nu ligesom analyserer den skabte verden, så kan vi få mulighed for at opleve, eller ane, skal vi sige det sådan, ane vores eget jegs højeste natur, nemlig i kraft af, at vi ligesom fornemmer, at det må være en kontrast, eller det modsatte af alt det, vi oplever. Og det er derfor, vi udtrykker jeg som negationer, altså som noget tidløst, som noget urumligt, og som noget bevægelsesløst. Det var de hovedprincipper, jeg vil godt sige hovedprincipperne, for hvordan vores overbevidsthed den fungerer. Disse seks principper plus det syvende, jeg nævnte, altså livsenhedsprincipperne, livsenhedsprincippet, og det er absolut de væsentligste principper i det levende væsens og i universets struktur. Ved hjælp af skabeevnen, der er individet altså i stand til at skabe hele dette livets kolorit. Men når skabeevnen er i stand til det, så må skabeevnen jo repræsentere en form for energi. Fordi alt hvad der kan afstedkomme arbejde, det er jo en form for energi. Og at skabe alt det, vi oplever, det er jo en form for arbejde. Og det forholder sig da også netop sådan, at skabe evnen repræsenterer en form for energi, nemlig moderenergi. Og nu skal vi igen have symbolet for den levende væsens struktur.
som altså er selve skabeevnens energi. Det er hovedenergien, og den har er angivet med den violette farve. Det er den energi, der står bagved eller over, om I vil, de seks øvrige grundenergier. Det er den energi, som organiserer alle grundenergierne, sådan at vi kan opleve et evigt tilværelse. Jamen, kan vi komme til at opleve denne hovedenergi nærmere? Men det kan vi stadig ikke, for den hører til overbevidstheden. Den eneste måde, vi kan komme på sporet af moderenergi i natur, det er ved at studere dens virkninger. Ja, hvordan kan vi studere dens virkninger? Det er jo det, vi har gjort. Det er jo alle de principper. Alle disse kosmiske skabeprincipper, det er nøglen til at forstå moderenergiens natur. For det er jo den måde, skabeevnen fungerer på. Det er den måde, moderenergien udfordrer sig på i almindelighed ved at virkeliggøre disse kosmiske skabeprincipper. Når vi nu er nået så langt i analyseringen af vildevæsenet, så vil det være naturligt lige at bruge et par ord til sidst om vildesbegrebet. Fordi hvis man ellers skal forklare og uddybe, hvad vilden er, ja, så er man i grunden nødt til at fortælle lidt om alle de principper, jeg nu har været inde på. Så det vil være meget hensigtsmæssigt at gøre det nu, hvor vi er nået så langt. Vi må nemlig på basis af disse analyser skelne imellem to aspekter af vores vilje. Vi må skelne imellem en overbevidsthedens vilje og en underbevidsthedens vilje. Overbevidsthedens vilje, ja, det er faktisk jegets evige vilje, vores jegets evige vilje, sådan som den udfolder sig igennem disse princippers manifestation, og de er jo som nævnt evige automatfunktioner. Og vi skal kun være glade for, at den del af vores vilje er evige automatfunktioner, for kunne vi i et øjebliks sindsforvirring ændre bare på et eneste af disse principper, så var det umuligt for os at opleve en evig tilværelse. De hører altså til den evige del af vores væsen, vores evige vilje, jegets evige vilje til at opleve livet, ikke bare her og nu, men i er evige. Et af de andre aspekter af viljen, det er som en underbevidsthedsfunktion, det vil sige som en bevidst funktion i det daglige, sådan som vi bruger viljen, når vi siger, ja, nu vil jeg sidde, eller nu vil jeg stå op, eller nu vil jeg gøre det, eller nu vil jeg gøre det. Og denne bevidste vilje, ja, den er der jo ingen grænser for, men den kan udvikle sig til på basis af talentkerneprincippet. I det vi jo over et eller to eller tre eller mange liv kan udvikle fantastiske evner. Men det er karakteristisk, at hvad vi end ønsker, og hvad vi end vil, så bliver det skabelser inden for rammerne af disse principper. Det vil sige inden for rammerne af vores højere automatisk virkende kosmiske vilje. Faktisk den del af vores vilje, som vi er fælles med resten af universet om, den universelle vilje. Der hvor vi er ind med guddommen, og der hvor vi er ind med alle andre levende væsener. Vi er jo ind med alle i disse principper. Vi er alle fælles om disse principper. Der er altså ikke nogen overensstemmelse imellem vores daglige vilje og vores højere kosmiske vilje. Den daglige vilje, den er blot ligesom en udløber af disse højere principper, som er vores højere kosmiske automatiske vilje. Og så vender vi tilbage til rosymbolet, hvor jeg vil slutte, sådan som jeg begyndte, med at sige, at universet er som helhed i kraft af at være guddommen, en evig realitet. Men jeg håber, at det lykkes mig i hvert fald at antyde, at vi i kraft af at være elementer, de sande elementer, de sande enheder i universet, i kraft af disse principper, vi har i vores overbevidsthed, er lige så evige som hele universet. Tak for jer.
Thank you.
og vi kan forstå, at der i sig også er en fundamental kontrast mellem jeget og så oplevelsens verden. Det er sådan set en vigtig ting. Forskellige to principper, så mener jeg, at kontrastprincippet, der er for klædningen og
sansning overhovedet. Vi er ingen sansning, ingen oplevelse, men mindre verden. Det er altså en forudsætning for sansning. Perspektivprincippet er bestemmende for, hvor lignes den oplevelse finder sted. Altså, er det en ubehagelig oplevelse, eller en behagelig, eller hvad det er. Altså, det er perspektivprincippet siger mere om, hvordan, men kontrastprincippet siger mere om, at der er overhovedet bliver oplevet. Ja, det kunne jeg sige, at det synes jeg også siger mig noget mere om det øvrige, at der må være forskel. Altså, alle principperne har noget med en ting at gøre, men de har hver sin styrke. Og jeg fik det klart en tanke, og i forbindelse med det, du siger det, at det er kontrastprincippet, jeg har forudsætningen for en sanse. Perspektivprincippet, det er jo afhængig af udviklingstrinene hele vejen, og hvor man står. Det er faktisk, de er egentlig meget, meget forskellige, selvom de ligner hinanden. Fordi perspektivprincippet, det er hele vejen, det er skala, hvor der findes levende væsener, så ser de tingene forskelligt ud fra perspektivprincippet. Men oplevelsen, sansningen, den er for alle, på hele vejen afhængig af kontrasten. Det er ikke sat på tingene på perspektivprincippet, ja, for mig. Det går ud på,